Her har vi jorden, solen, og så det her det er månens forskellige faser. Først så har vi nymåne, og det er hvor man overhovedet ikke kan se månen, på grund af at solens lys rammer den anden side af månen. Så har vi tiltagende måne, fordi man kan se en lille smule. Så har vi første kvarter, fordi der kan vi se halvdelen. Og så har vi tiltagende igen, fordi vi kan se mere og mere. Og så har vi fuldmåne, fordi vi kan se det hele. Og aftagende sidste kvarter og aftagende igen. Og det er når der er nymåne, der er chance for at komme solformørkelse. Men fordi målen den svejer mellem 5 grader, og den skal ramme helt præcist for at få solformørkelse, så er det ikke hver gang, der er solformørkelse. Nej, det er nemlig lige præcis, når den er i en vinkel af 0 grader, at der kommer solformørkelse på jorden. Da månen kommer ind for en sol og danner en kejle, ikke en lyskejle, en mørkekejle på jorden, hvor der ikke kommer noget lys. Så er der måneformørkelse. Det er, når månen er på den anden side af jorden. Så sol, jord, måne. Og så kommer der igen en kejle, hvor månen så er inde i, og den så bliver formørket. Det er alle på natsiden herover, der kan se måneformørkelsen, når den sker. Ja. Og månen, ved hjælp af tyngdekraften, kan den lave tidevand. Eller, ja. Så den trækker i vandet ved hjælp af dens tyngdekraft. Om natten så, at vandet løber væk fra bredden. Ja. Og modsat dag.